Først starter vi jo med at tjekke visuelt rundt på sendingerne, for at se om der er skåret hul nogen steder. Derefter går vi hen og tjekker vores handleskab her. Og som du kan se, der kan man lige tage dem her ud, og så er der jo plads til, at man nemt kan ligge derinde. Ikke? Og typisk har de nogle medhjælper, der hjælper dem ombord. Derefter går vi hen og tjekker vores aksler her. Altså typisk vil de kravle ind imellem her, imellem hjulene her, ikke? Og så kravler de op på akslerne. Og de er jo kun cirka 10 cm brede. Men der må de åbenbart kan ligge op, jo. Det er der set flere eksempler på. Og dernæst går vi rundt og ser om dørene er lukket eller åbne, ikke? Om vi kan se, at der har været nogen inde. Det her det er selvfølgelig en tom bil, så den er nem at tjekke. Men hvis den er stuet helt op med gods, ikke? Så kan det være en god idé lige at tage stige frem og tjekke taget, om der er skåret en hul. Da vi har oplevet, at der er nogen, der kravler ned igennem taget, simpelthen for at komme med videre. Ikke? Så